Velkommen til DanComTV og TV Vestjylland. Vi sender henholdsvis på Kanal Hovedstaden og Kanal Øst. Og hvis det er, I har noget, vi skal tage op og lave TV omkring, vil vi meget gerne høre fra jer. I kan enten sende en sms på 40 50 30 50 eller sende en mail på dancomtv@gmail.com. Vores sendetider de står henholdsvis til højre og til venstre her på skærmen. Denne udsendelse er sponsoreret af naturestore.dk. Så er det blevet sommer, og det kan man finde ud af ved, at Birkegårdens haver har åbent, og der er rigtig dejligt at være. Det er faktisk forkert at kalde det for Birkegårdens haver, fordi det er faktisk Birkegårdens børneparadis. Birkegårdens haver gør rigtig, rigtig meget for børnene, og blandt andet har de i midten af maj måned, der har de en bedstemordag sammen med børnene, og, eller børnebørnene må det så blive, og der har de lavet en børnemenu. Men weekenden før, der er der forårsmarked. Mary, så er sæsonen i fuld gang, men I har knoklet hele vinteren, og blandt andet så startede I på noget for et par år siden, en permahave. Det ved du ikke, hvad er, for det er der ikke nogen, der ved, hvad er. Men en permakulturhave, det er sådan set en selvforsyningshave. Det er simpelthen, ligesom i gamle dage, vi skal bare gå 50 år tilbage i tiden, og så sige, at alt det skal genbruges. Og vi kan også tage bunderøven. Bunderøven, han gør jo også det med, at han vil dyrke alt sin ting og være selvforsynende. Så det er en selvforsyningshave. Og det er lige før, det er en selvbetjeningshave, fordi I har været i EU og få en masse penge i tilskud til den? Ja, vi har fået en del penge, men vi skal selv lægge lige så mange til, så det er ikke den rene gave. Men i hvert fald, så det vi gerne vil, det er, at vi vil gerne have nogle bedre afgrøder. De bliver selvfølgelig økologiske hen ad vejen, og nu vores jord, den er sådan helt på toppen. Og så skal vi dyrke alt, hvad vi skal sælge i caféen af urter og krydderurter og blomster. Eller, det skal vi ikke sælge i caféen, vel? Det skal vi sælge i butikken. Men vi skal være selvforsynende på den måde, at vi virkelig kan levere nogle ordentlige produkter. Samtidig med, så skal vi lave en masse blomster, som vi skal sælge i butikken, og tage af vores egen ting derovre, sådan så vi på den måde også bliver mere selvforsynende. Og det er meget frodigt, det jord og det, der kommer ud af det, fordi det så vi med jeres græskar. Ja, det må man sige. Græskarne var rigtig flotte sidste år, og de bliver endnu flottere i år, fordi de bliver lagt i endnu mere møg. Ja. Så altså det bliver en god jord, og vi har fået to perma... Oha, de hedder sådan noget meget fint. Permakultur, et eller andet, som står for det. Og de ved jo alt om det, fordi de har fået en uddannelse på 4, 5, 6 år med permakultur. Og hvis det er, at man vil op og have nogle økologiske gulerødder eller rubeder, eller hvad det er, så skal man tage gummistøvler med, fordi det er din plan, at man skal gå med en lille kur, og så skal man gå rundt selv og plukke og hive op af jorden. Det er rigtigt. Det får vi lavet en helt speciel afdeling, der kommer til at hedde et eller andet med gør det selv. Men vi vil også selv ordne det, og så sætte det ned til en bod, hvor folk kan købe det, når de er på vej hjem. Så kan de tage frisk kartofler med hjem, som bliver noget af det første, vi får. Rare disserne, de er kommet op, så det bliver det allerførste. Og når det er, I er lukket, så forventer man, eller så tror man, I ligger på en ladeside, men det har I faktisk ikke gjort. I har været i fuld gang med en masse forberedelse til sæsonen. Det har vi. Vi har lavet nyt billethus, og vi har lavet nyt drivhus, og vi har fået nyt hønsehus, og vi har fået nye ting i den japanske have, en masse flotte bænke, og er ved at lave et nyt bed helt færdigt over, så jamen, der har været rigtig meget, så der har virkelig været knald på her den sidste halvanden måned, men i januar måned, der slappede vi den lidt. Men det var fortiden. Der har været mange selskaber, og mange selskaber har beundret blomsterdekorationer. Nej, hvem har lavet dem? Ja, det er jo et af mine job her. Det er jo et af mine job, jeg skal udføre. Og vi har fået rigtig mange selskaber. Altså nu er vi jo lige startet, og vi har selskaber her hver anden dag, helt hen til sommerferien. Og det er jo pragtfuldt. Og det er store fester, og det er små fester, og det er foreninger. Så nogle rigtig gode nogen til at lave mad. Jeg var selv med forleden dag til en fest. Hold da op, noget mad vi fik. Det var virkelig godt. Det var virkelig, virkelig godt. Så det er jo pragtfuldt. Den 12. 13. maj, der har I et stort, som det første marked i år. Ja, det bliver det, og det er jo mit. Det er også fuldstændig mit. Der er ikke nogen andre end mig, der har med det at gøre.
Jeg har hele tiden haft en drøm om at lave sådan et haveplantemarked her. Og de to foregående år har vi haft det og kaldt det forårsmarked. Og der har vi haft boder med antik og med skrammel og med alt muligt andet. I år, der vælger vi at lave det som et ren haveplantemarked. Og der har jeg fået så mange gode stande med alting fra møbler, og hele vores, den engelske have bliver fyldt med møbelarrangementer, og vi har 40 stande, og der er selvfølgelig også noget til ganen, og der er altid noget til mændene, så de kan smage en spejepølse og chokolade og hvad der nu ellers bliver. Så det marked, det skulle gerne blive rigtig, rigtig stort, fordi vi gerne herude på Vestsjælland vil have vores marked. Og det koster ikke ekstra at komme ind. Det koster, hvad det koster i entréen, og så er det prisen for at se både have og se marked. Og så har vi jo et sådan glædeligt ting, jeg glæder mig meget til. Det er, at jeg endelig har fået Stig Lauritsen til at komme. Og han kommer lørdag kl. 11 og holder foredrag om tiden. Han har tænkt sig at gå rundt på standene og finde nogle ting, han synes, der er spændende. Og så vil han lave et foredrag om tidens trend med de ting, som han får fat i. Og det bliver godt. Og om søndagen kl. 11, der er det Annette fra Permahaven, der kommer og fortæller om permakultur, så folk også kan få en lille indsigt i, hvad det er for noget, vi starter på. Og det her, det lyder fuldstændig som om, at børnene de skal kede sig, men tværtimod, så burde I kalde det for Birkegårdens børneparadis. Ja, det burde vi. Det er jeg også rigtig ked af, at vi ikke gør. Men det er rigtigt. Selvfølgelig er der altid børnene. Altså, vi har 4 legepladser. Vi har en masse dyr. Vi har en indendørs go-kartbane, og der er en ting mere, vi har til børnene. Så der er så mange muligheder for dem til at underholde sig, mens forældrene ser på markedet. Og det vi også gør, det er jo, nu er det så uheldigt, så de 3 dage eller 2 dage, hvor vi har marked, der har vi også store fester her. Så vi sætter telt op, og så laver vi en kæmpe grillbuffet udenfor til en fast pris, og så kan folk bare komme i det tidsrum og spise alt det, de vil. Og det samme gør vi med kager, en kagebuffet senere, for ellers kan vi ikke styre det. Vi kan ikke stå der og smøre smørbrød og lave fiskefiléer, når der foregår så meget, som der kommer til at gøre i den weekend. Og meget apropos børnene, så kommer børnene med bedsteforældrene, er det ugen efter? Det er det allerede den 18. ja. Og det er jo fordi, vi har rigtig mange børnedage i år, fordi vi ligger jo mere og mere om til, at nu skal det handle om de her stakkels børn, som ikke har ret mange steder, hvor de kan komme og udfolde sig i naturen, og med naturen, med dyrene, med almindelige legeredskaber. Det er ikke noget med store rutsjebaner og elektronik. Det her, det er helt nede på jorden, hvor de skal arbejde og balancere, og hvad det nu er, vi har. Så derfor så kører vi det på en lidt anden måde, end de gør de rigtig store steder. Vi vil gerne aktivere dem på den måde, og det samme er jo med vores stifinderopgaver og alt, hvad vi har. Og der har vi sådan 18. kaldt det en bedstemordag, fordi det ligger imellem to. Det er en hellig, der er en hellig dag om bededagen, og så er der arbejdsdag, og så er der helligdag. Og så tænkte vi, det skal være bedstemor, fordi der er så mange børn, der bliver passet af bedsteforældrene på sådan en hverdag imellem. Så der lægger vi op til, at vi skal have en børnedag med bedsteforældre, hvor vi laver en masse aktiviteter for dem. Og så er der jo børnedag hele sommeren. Men alt kan jo ses inde på vores hjemmeside. Men for at det ikke skal være liv, så den 18. maj, der er der også en børnemenu, som Mona har lavet og glæder sig meget til at lave. Ja, hun har også været på nogle kurser om, at vi skal lave noget rigtig sund mad til børnene. Men den dag har jeg fået lov at bestemme, at det skal være pandekager. Og så bliver det jo med forskellige fyld. Jeg ved ikke, hvad hun finder på. Det er Monas område, så det er hende, der bestemmer. Og lige meget, hvad hun finder på, så laver du det om? Nej, det gør jeg ikke. Jeg laver det ikke om, når hun har bestemt. Så skal det være helt ekstremt, og det er det ikke. Vi er så tidligt på sæsonen, så det kunne godt betale sig at købe et årskort, selvom det også kan betale sig at gøre det midt i sæsonen. Ja, det kan det altid jo. Du skal komme 2 gange, altså så er kortet betalt, eller ikke engang 2 gange, så er kortet betalt. Og vi har jo så mange årstider her, fordi en ting er hele sommeren, så har vi efteråret, hvor vi har Halloween hele ugen, så har vi jul, og allerede nu kan jeg fortælle,
at julen, det bliver ikke sådan en med boder, som det plejer at være. Det bliver et stort legeland for børn, et kæmpe juletræ, julemor, julefar, harmonika og sangleje, og alt skal gå op i børnenes tegn til jul. Der er så mange markeder alle andre steder, så vi har ligesom valgt det fra nu og sagt, her kan børnene komme, ligesom i gamle dage, vi andre var til juletræsfest. Sådan skal de komme til juletræsfest her og få godteposer og vinde præmier og alt, hvad der sådan hører sig til. Men det er jo noget senere, men det var bare for det med årskortet, ikke? Så kan man bruge det rigtig længe. Hvor kan man læse mere om det? Det kan man på birkegaarddans-haver.dk, og der står nyt hele tiden om, hvad der foregår, og hvad der lige er sket, og der står også alle de stande, vi har til forsmarkedet, de står beskrevet der, hvad de hedder, og hvad det er for noget, de har med, så man kan gå ind og se, om der er lige noget, der interesserer vedkommende, og komme og høre mere om. Vi har flisebelægning, og jamen, der er så mange ting. Så. Anna er født og opvokset i Svindinge, har været en smut rundt i det store verden og er vendt tilbage til Svindinge, hvor hun nu er kendt for Svindinge Modeljernbane. Anna, når nu du interesserer dig så meget for tog, hvor kan det så være, at du aldrig nogensinde kommer ud væk fra Svindinge? Jamen, jeg har ikke været væk fra Svindinge. Jeg har været væk. Jeg har boet mange steder i Danmark, og jeg har været i 14 måneder i USA, og jeg har været i 5 år i Sverige, og jeg har været i 4 år i Tyskland. Eller rettere Tyskland, det er lidt forkert at kalde det det, for det var i Bayern. Og hvis du ser på Tyskland som sådan, så siger tyskerne jo, at Bayern er en delstat i Tyskland. Bayerne siger, at resten af Tyskland, det er en delstat i Bayern. Okay, men du er født opvokset her i Svindinge, og her har du en kæmpe aktivitet, nemlig med en modeljernbane, som har haft en omskiftelig tilværelse. Ja, det har jeg. Modelbanen, den begyndte jeg på den 30. oktober 63. Jeg havde lige fået en god sum penge i hånden, og kl. 13.30 landede jeg på hovedbanegården, og gik lige over på Akseltorv og købte modelbanen for 7.500 kroner. Og det var mange penge dengang. Det slæbte jeg hjem til, hvor jeg boede på det tidspunkt i Vig, og begyndte at bygge min modeljernbane op. Så der kunne jeg så kalde mig privatbanedirektør. Og så har han ellers fulgt dig hobbyen resten af tiden i rigtig, rigtig mange år. Du har været et andet sted, hvor jeg har lavet noget tv med dig over på produktionsskolen for år tilbage. Ja, det har jeg. Og i 2008, der kunne vi jo se, at det kunne ikke gå, fordi Henrik Bendiksen ville gerne have et nyt kontor op på der, hvor vi var. Og han begyndte at indskrænke vores plads og muligheder for at udvikle os. Og vi tog så kontakt med et andet sted, fordi vi kunne jo se, at vi skulle være et andet sted. Så vi tog kontakt med Regionstog og stationsbygningen her i Svindinge, der i øvrigt er mit barndomshjem. Den stod tom, og vi aftalte så med dem, at vi kunne leje bygningen. Og vi kunne også leje bygningen privat til beboelse. Så nu bor der 3 af os her i huset. Men man kan sige, at det er jo et fantastisk ideelt sted for en hobby på en station her i Svindinge, hvor toget kører forbi. Nu er det så gamle tog. Har du også et nyt modeltog, så med de nye tog, der kører udenfor her, med rigtige mennesker i? Jeg har to sæt Lindt-tog. To sæt hvad? Lindt 41. Okay. Lindt 41, det er dem, der kører her nu. Lindt 41, det er der nogle baner her i Danmark, der har. Blandt andet så har altså helt regionstog, der er de 3 af strækningerne, de er lint. Det vil sige Østbanen, Tølløsbanen og Odsersbanen, de er lint. I Jylland, der er det Arriva, der har lint. Hele Arriva-selskabet. Der er 2.000 meter, og så er der 900 vogne, og du har 130 lokomotiver. Hvor meget af det har du selv lavet? Jeg har lavet en hel del af det. Det har jeg været nødt til, fordi det er jo ikke før mere end, det er jo ikke mere end en lille halvsnes år siden, at de danske fabrikker, og forresten de udenlandske også, tog ideen op med at fremstille danske tog.
Det var sådan, hvis man tidligere snakkede med Märklin om at få fremstillet en dansk vogn, så siger de, jamen herregud, i Danmark er der lige så mange indbyggere, nøjagtigt lige så mange indbyggere, som der er i Hamburg. Så hvis vi fremstiller en tysk vogn, så kan vi ikke sælge flere i Danmark, end vi bare kan sælge bare i Hamburg. Hvad er ideen med at komme herned og gå rundt som turist? Ja, ideen det er jo at se på modeljernbanen og opleve jernbanen både i nutiden og i ældre tid. Fordi mange af vores modeller, det er også de ældre, der blev taget nogle billeder af et lindtog holdende foran Svinninge station. Og et af de tog, der også holdt derhenne, det var marcipanbrødet med fire ådselsbanevogne bagefter. Det er et tog, jeg har måttet bygge selv helt og holdent. Både lokomotiv, de tre bogievogne og pakvognen. Det er ikke noget, du kan købe nogen steder. Det lyder som om, du ved en masse om tog, og du stadigvæk holder din viden ved lige ved at følge med. Jamen, det gør jeg også. Det gør jeg. Der var en gang tale om kvit eller dobbelt. Og det blev afvist, fordi ham, der skulle lave spørgsmålet og være censor, de sagde, at han vidste så meget om mig og min viden, så han kunne bestemme allerede fra starten, om jeg skulle tabe eller vinde. Og, det var et godt kado til dig. Ja, ja. Men det er jo ikke så godt at tage mig ind til en quiz eller dobbelt, når han kan forudbestemme resultatet. Men der er rigtig mange ting at se, og så kan man se de der små plateauer, hvor det er, at du har de forskellige gamle stationsbygninger. Ja. Ådselsbanen, den vil vi jo gerne bygge alle stationerne, som de skal se ud, eller har gjort det på visse tidspunkter. For eksempel en model af Hørve, vi er ved at bygge op. Den bliver bygget i sommeren 56, hvad angår bygninger og spor. Fordi i den 31. december 56, der lukkede Hørve-Værslubanen, og det reducerede jo Hørve station væsentligt, at hele Hørve-Værslubanen forsvandt. Og man kan jo så sige om Hørve-Værslubanen, at den jo egentlig blev bygget lidt forkert fra starten. For hvis vi begynder i Hørve og kører op til Bjergsø. Bjergsø, det var måske ikke det helt store dengang, men nu er Bjergsø jo på det nærmeste vokset sammen med Valkilde. Så den kunne sagtens være en glimrende station i dag. Så kommer vi ned til Starklinte. Der var ikke ret meget andet end Egemarke og Rosbordet. Kommer vi over til Fønslo, Eskebjerg, de er gode nok. Men hvad sprang man over? Havnsø. Den tog man slet ikke med. Vi kommer videre til Alleshave og Kaldred. Der er ingenting i dag. Det var der ikke dengang. Denne her jernbane, det her spor, hvor startede det hen, og hvor sluttede det? Når vi har broen i orden igen, klapbroen i orden igen, nede ved Morsø, så starter den her bane i Holbæk og kører til på nuværende tidspunkt Asnæs. Og så kører den tilbage igen i sit eget spor. Men det er meningen så, at der er Nordvestbanen, der også skal med. Den begynder med Tølløse, Vipperød, Holbæk, Knapstrup, Rejstrup, Knapstrup, Mørkøv, Jyderup, ikke? Og så Kalundborg. Hvor meget mangler du for at kunne lave de sidste stationer? Stationerne, de er op og stå spormæssigt. Det, der mangler på dem nu, det er styring, kørespænding og styring på dem. Det har jeg ikke gjort endnu. Men klapbroen, det er et meget vigtigt emne nu for at komme videre fra Morsø til Holbæk, fordi der var nogle turister for ikke så længe siden, de lukkede klapbroen op cirka en halv meter foran til ER4-tog. Det var ikke så godt. Toget det landede på gulvet med et brag. Det kostede 2.500 kroner. Og økonomien er ikke for god. Nej, her på... de 2.500, nu har jeg altså kunnet reparere det selv, men det gik altså på gulvet med et brag, og det var ikke så heldigt. Men økonomien, hvordan er det? Har du god opbakning fra kommunerne og fra befolkningen og turisterne og fra erhvervslivet? Lad os se på det fra starten. Dengang jeg kom hjem til Svinninge med toget, det var fordi jeg simpelthen ikke havde plads til det længere. Svinninge Kommune, de ville meget gerne have det, og de betalte tilskud, og de indlogerede os op på produktionsskolen,
Og der stod i papirerne, mere eller mindre i papirerne, at de måtte ikke smide os ud. Deroppe fra. Så kom der i 2007 en kommunesammenlægning, og vi kom ind under Holbæk Kommune. Holbæk Kommune arvede anlægget af Svindinge Kommune, men det virker som om Holbæk Kommune ikke er interesseret, og måske heller aldrig har været det. Så det tilskud, vi havde på 127.000, det har de skåret ned til 62.000. Det går ondt. Det gør ondt. Virkelig ondt. Men til gengæld så fik vi så anlægget tilbage i klubregi. De kunne ikke give anlægget tilbage til mig, fordi jeg var en enkelt person. Men de kunne give det til klubben. Og så står der så i aftalen, at Holbæk Kommune de skal have det tilbage, hvis klubben opløses. Og det er klubbens, og du bestemmer ikke noget. Du laver bare det hele. Ja, det gør jeg. Jeg har bestyrelsesformanden her lige ved siden af mig her. Men Allan er meget fredelig. Han og jeg har fået, med Allan, der har jeg fået et godt modspil. Fordi jeg har haft nogle formænd, som... Jeg har indtryk af, at du har en utrolig god bestyrelse, der bakker dig. Ja, det gør de også. Bestyrelsesformand, kasserer. Og så har jeg... Og kassererne er det vigtigste, kan man sige. Ja. Tina, det er dig, der går rundt og samler flasker, så I har råd til at drive Svindinge modeljernbanen? Ej, det er nok lige i overkanten, ikke? Men vi er jo blevet skåret meget tilskud. Og for at vi kan få lidt kaffe ind imellem og en lille kage, så render jeg og samler flasker, ja. Men økonomien er meget stram, og ja. Det er jo ikke en attraktion, som man kommer ned og ser 5 gange i løbet af en sæson. Og dem, der er interesseret i det, entusiasterne, kommer jo for at følge med i genopbygningen af anlægget. De kommer 2-3 gange om året. Er det fordi, der sker så mange ting her, at der kommer nye tog, nye... Nye landskaber, og det kommer rigtig stærkt i øjeblikket. Vi går rigtig meget til den i øjeblikket med hensyn til landskaber. Har I prøvet at søge tipsmidlerne? Ja. Der var et par vedtægter i vores... eller et par punkter, paragrafer i vores vedtægter, der ikke var, så tipstjenesten kunne ikke acceptere det, desværre. Men vi prøver igen, hvis vi kan få slettet de der 2 paragrafer. Okay, men det er vel bare spørgsmålet i generalforsamlingen, og så få slettet punkterne, så I kan få... Der er næsten et år til generalforsamlingen. Så er det da ekstra ordinær generalforsamling. Jamen, det er rigtigt. Det er rigtigt. Men Tina... Det er en hård opgave at være kasserer her i øjeblikket. Det er det. Men der har været meget skriverier om Svindinge Modeljernbane i Nordvestnyt. Kan I ikke gå ud og få nogle sponsorer fra virksomhederne? Fordi virksomhederne vil godt støtte lokale initiativer. Det kan vi godt. Vi skal bare have tiden til det. Det er tiden igen. Vi er desværre ikke ret mange aktive her. Nej. Og vi har nok at gøre. Ja. Ja. Men I frivillige, Anna er den flittige, der laver det hele, og så er I bestyrelsen, der bakker op og laver rigtig meget. Ja, og det er frivilligt. Gratis arbejde. Ja. Ja. Men hyggeligt. Meget hyggeligt, ja. Hvis der er nogen, der sidder og kigger på det her, og som godt kunne tænke sig at støtte jer med et eller andet beløb, man ved ikke, fordi der findes jo hobbymæssigt rundt omkring, hvor det er, at der er, det vrimler med tog. Hvad er så jeres kontonummer? Det er 35 56 22 77 99, og man er meget velkommen. Og hvis man vil sponsere, hvad får man så ud af det? Er det sådan, at man kommer op på den ene væg? Man kommer op med sit firmanavn. Vi finder ud af, hvis ikke man selv har noget, så finder vi noget på nettet, printer ud, laminerer, hænger op på væggen. Nyvang, de er simpelthen helt fantastisk aktive, og nu har de lavet et samarbejde med teatret Fairplay i Holbæk, og hvis man er medlem af Nyvang, så får man, kan man komme ind i teatret for halv pris. Og Spis Rejser, de er også meget friske, fordi den 12.12.2012 kl. 12, der kan man blive gift, og det skal I høre Torben Andersen fortælle noget om. Det er snart den 12.12.2012, og det vil sige, at sidste år, der var der mange, den 11.11.2011, der blev gift. Hvad er i år, her i år, 2012? Ja, det skal da også være en romantisk dag, på den samme måde som den 11.11. var i fjor. Så på en række af vores store hoteller, blandt andet i den Dominikanske Republik, og i Thailand og i Mexico,
så kan man allerede nu bestille sig et bryllup. Man skal kontakte Spis, så sørger vi for, at man bliver gift på romantisk vis på stranden, for eksempel i Punta Cana, og der bliver holdt en lille fest for en bagefter. Der er nogle af de store hoteller, de har faktisk bryllupskontorer, som allerede nu er ved at forberede sig på den 12. i 12. kl. 12. Så det er bare med at kontakte, og så arrangerer vi brylluppet for dem. Og det er måske lidt andet end at gå op til borgmesteren i den lille by, og så stå i stedet på en solbeskinnet strand i Karibien. Er det så en præst eller en borgmester her fra Danmark, der kommer derned, og vi er en, eller er det den lokale præst eller borgmester, der gør det? Ja, eller måske guiden, rejselederen? Nej, dog ikke. Og det er heller ikke kaptajnen på flyet, fordi vi har mange henvendelser fra folk, der gerne vil vise kaptajnen på flyet. Og det har der desværre ikke mulighed for. For eksempel i Thailand, der kan du blive vælge mellem 5 forskellige religioner. Du kan blive gift på europæisk vis, du kan blive viet på buddhistisk vis. Og så møder der 10-12 munker op, og der er overmunken, han sørger for, at du bliver viet. Men jeg tror nok, at den skal lige hjem og have sådan en juridisk binding på det lokale borgmesterkontor. Men stemningen, den er der jo, og hvem vil ikke gerne have et romantisk bryllup? Det lyder som om, det kan nå at blive et bunke bryllup, hvis det er, at I fylder en masse fly op, og alle skal giftes dernede. Ej, nu tror jeg ikke, det er sådan, men der kan da godt være, at der er et par stykker, som synes, at det kan være sjovt at blive gift i Mexico eller i Thailand, og så kan man så gå ind på flere hoteller, der har allerede nu hjemmesider, hvor man kan se, hvordan det foregår, altså med opstillingen på stranden, og hvad denne bryllupspakke den indeholder, ud over selve vielsen, så indeholder den jo også cocktailparty og forskellige andre ting, hvis man nu tager sine venner og bekendte med til fest i det store udland. Torben, du kender hele verden som din egen bukselomme. Hvor vil du anbefale nogen, der skal giftes den 12. i 12. 2012 kl. 12? Hvor vil du, hvis det var dig selv, hvor vil du så giftes? Nu skal jeg lige spørge min kone, om hun synes, det er en god idé, at jeg bliver gift igen. Men hvis det er hende, så tror jeg godt, hun vil med til den Dominikanske Republik. Det er et helt andet sted. Det er Karibien. Det er god musik. Det er god mad. Og det er meget høj kvalitet på hotellerne. Og at stå på en karibisk strand i bane solskin, det tror jeg godt, hun kunne. Jeg har lige købt en ny bikini til hende, så det kan godt være, hun vil gifte sig den. Hvad tager man afsted? Sådan, for eksempel den 6. 6 dage før, og så får syet brudekjole derude. Det er jo alt der billigt derude. Og så alle de der ting, man skal have, der jakke til manden og så videre, så videre. Køber alt det der, forbereder alt derude. Man kan godt lege tingene derude på hotellerne, men jeg vil anbefale, og jeg vil tro, at de kvinder, der ser sig efter et romantisk bryllup, nok vil sikre sig, at kjolen er på plads, inden de tager afsted. Alt det praktiske skal nok blive ordet derovre, men der er nogle grundelementer i et bryllup, som jeg har forstået, at kvinder gerne vil have styr på, inden at de kaster sig ud i det. Denne udsendelse blev sponsoreret af NatureStore.dk.